For at medicin kan have en effekt på vores fysiske krop, så er det ikke betinget af, at vi rent faktisk har viden, eller vi ønsker det. Det vil sige, når jeg tager piller for eksempel, fordi jeg har halsbetændelse, så er det ikke betinget af, okay, fint nok, jeg skal vide, hvad den her pille den gør ved den betændelse, som der sætter sig i halsen på mig. Det er slet ikke nødvendigt for mig at vide det her. Og på den anden side, så behøver jeg heller ikke en oprigtig intention. Så hverken i forhold til ønsket og den viden, det vil sige effekten, som pillen har på din krop, er en betingelse for, at den her pille nu kommer til at have en effekt på din fysiske krop. Men prøv at se her, i modsat til den fysiske krop, så når det kommer til sjælen, og når det kommer til vores tilbedelsesritualer, så er det netop betinget af de to ting. Det vil sige, først og fremmest, du skal vide, når der er, jeg beder min bøn, hvad er det præcis, den her bøn skal gøre ved mig som et menneske? Hvad skal den gøre ved mig som et menneske? Hvad burde effekten af den her bøn være? Og så efterfølgende, så skal du oprigtigt søge det. Det vil sige, du skal oprigtigt ønske det. Fordi en oprigtig intention, hvad er det? Det er en intention, hvor du ønsker noget. Du gør det for selve formålet med den bøn. For eksempel, når Allah han siger, Arimi salati li dhikri, at du skal gøre det for min ihukommelse, så en bøn, hvor du står fra start til slut, og det eneste, du fokuserer på, det er alt andet end Allah subhanahu wa ta'ala. Klart, hvordan kan du ønske noget, når du ikke engang ved, hvad der er påkrævet, eller hvad du burde forvente af den bestemte handling? Så lad os sige for eksempel i forhold til bønnen. Og vi siger, at bønnen den skal være med til at gøre dig ydmyg som et menneske. Den skal være med til at gøre komme af med din arrogance som et menneske. Det er en af de effekter eller sideeffekter, som bønnen burde have, udover det i hukommelse af Allah. Hvis jeg ikke engang kender til det her, hvordan skal jeg kunne ønske på andet stadie, næste skridt nemlig? Lige så præcis på samme måde som det her medicin. Og medicinen, den behøver du ikke, om du ønsker det, om du har intention, om du har viden, så har den en indflydelse på din krop. Så den er ikke betinget af hverken viden eller en oprigtig intention, eller oprigtighed for den sags skyld. Men når du kommer til dine handlinger som en muslim, så er det netop betinget af de to ting. Fordi forståelse og oprigtighed i sig selv, de går hånd i hånd, de her to ting. Og det er betingelsen for, at de handlinger, som du udfører, de rent faktisk har en indflydelse på dig. Hvorfor det er, at shaitan han kunne tilbyde Allah subhanahu wa ta'ala i 6.000 år, men det havde ikke det han burde ønske fra selve bønnen. Og hvad det er, at han blev ydmyg over for Allah subhanahu wa ta'ala. Så snart han fik et ønske, der gik i modstrid med det, som han selv lystede, så forsvandt han. Så sagde han, nej, jeg gider ikke at prioritere det, du ønsker for mig længere. Og stak var der, hvor kender min al-kafirin. Og det resultat er, at et menneske ikke enten forstår, hvad han udfører af handling, eller fordi han ikke har en oprigtig intention. Og en oprigtig intention er betinget af, at du rent faktisk ved, hvad den her handling den udfører. Det vil sige, når du kommer til din fasten, ved du overhovedet, hvad formålet med fasten er til at skulle starte med, nu når det er, du faster i 30 dage? Og hvis du gør det, hvor dyb en forståelse har du for det her? For konceptet omkring fasten. Du siger, okay, fint nok, ja, Allah han nævner taqwa i den hellige Koran. Taqwa er lige med, at du skal afholde dig for synder. Fint nok. Men er det kun det, du forstår ud af fasten? At du skal afholde dig for synder, der er ikke mere til det? Og det at skulle afholde sig for synder, der er også forskellige grader og stadier af det. Hvad betyder det at skulle afholde sig for synder? Hvorfor er det overhovedet vigtigt for dig at skulle afholde dig for synder? Fordi Gud han kommer til at straffe mig på dommedagen. Ah, okay, så du har en overfladisk forståelse for synder også. Så du har en overfladisk forståelse for synder også. Prøv at se her, hvis vi ikke får styr på vores forståelse for de handlinger, som vi udfører, så kan vi heller ikke have en oprigtig intention med dem. Fordi bag enhver handling, som vi er blevet beordret til at skulle udføre, der ligger der en visdom bag. Der ligger der nogle effekter, som vi burde søge, og vi burde ønske for os selv. Hvordan har du ellers tænkt dig at evaluere dig selv i forhold til, om den har en effekt på dig eller ej? Hvordan skulle shaitan evaluere sig selv i de 6.000 år, han tilbedte Allah subhanahu wa ta'ala? Må Gud forbyde, vi beder i hvad, i 80 år? Og så har det absolut ingen effekt. Hvordan skal vi kunne evaluere os selv, om vores bøn rent faktisk har haft en ønsket effekt på os eller ej? Om vi er kommet tættere på Gud eller ej? Der burde være et eller andet, om vi kunne måle det på, og det er der også. Men til at skulle starte med, så er det vigtigt at vide, både viden omkring den effekt, den burde have på dig som et menneske, og at du oprigtigt ønsker det, du oprigtigt søger det. De to betingelser, de gør sig gældende. Hvorfor? Fordi for eksempel, hvis Allah subhanahu wa ta'ala, han siger den hellige Koran, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, at bønnen sandelig skal bønnen afholde dig for det skamlige og det forkastelige, så skal du vide, hvordan den gør det. Hvis ikke du gør det, så ender du som de her mennesker, der beder deres bønner, ja, men konstant udfører skamfulde handlinger for eksempel. De bliver ikke, bønnen retter ikke op på de her individer. Hvorfor? Fordi de forstår ikke, hvad det er, bønnen burde gøre ved dem, for efterfølgende oprigtigt at ønske det fra Allah subhanahu wa ta'ala. Jeg beder mine bønner for, at det skal afholde mig for det skamløse. Men hvis jeg ikke engang ved, kender mekanismer, hvis jeg ikke engang forstår, hvordan bønnen den rent faktisk burde gøre det, afhold mig for det skamløse, afhold mig for det forkastelige, hvordan har du tænkt dig at søge det?
Hvorfor det var, at Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi i en smuk beretning, så siger han, uffen li kulli muslim, la yaj'al fi kulli jum'atin yawman yatafaqahu fihi amra dini. Han siger, skamfuld, eller det er det meningsmæssigt oversat, skamfuld af enhver muslim, som ikke sørger for, at hver eneste fredag, eller han sætter minimum en dag om ugen, det er ikke fredag, der er vigtig her, det er en dag om ugen, hvor han som minimum fordyber sig i sin religion. Og han spørger ind til hans religion. Med andre ord, han prøver at søge en dybere forståelse for religionen. Ved du, hvad vi gør? Vi hører en tale om et emne, vi tror, vi er blevet eksperter. Ja, der er en eller anden kendt taler, for eksempel, han har holdt et tale omkring et emne. Så ser vi det, så tænker vi, at vi er blevet eksperter. Vi har læst en bog om et emne, så tror vi, at vi er blevet eksperter ind på området. Og vi ikke har brug for at læse mere omkring det specifikke emne inden for islam. Og fordi du har læst en bog om teologi, for eksempel, tror du nu, du er blevet filosof? Prøv lige at mærke til det. Hvis vi gjorde præcis det samme inden for andre felter, det ville grine af os. Prøv lige at tænke, du pak det sammen, kom for at svinde med dig. Du er ikke blevet ekspert. Ikke? Men når det kommer til religion, vi læser en artikel eller to, vi hører en god tale eller to, der er en, der siger noget fornuftigt ifølge os selv, så tror vi er blevet eksperter inden for feltet. Og når vi gør det, så får vi en overfladisk forståelse for religionen. Og når du får en overfladisk forståelse for religionen, så kommer dine handlinger ikke til at have en effekt på dig længere. Hvorfor? Fordi du ikke har forstået, hvilke effekter f.eks. bønnen, fasen osv. burde have på dig, for efterfølgende oprigtigt at skulle ønske det. Så på lige fod med, at vi frygter for kræft som mennesker, og vi gør alt for at afholde os fra en sygdom, der kan slå os ihjel, så burde vi også prøve at afholde os eller komme væk fra den her mentalitet, hvor vi er uvidende, eller uviden og have en overfladisk mentalitet i forhold til vores tilbedelsesritualer i islam. For ellers så får vi aldrig en dybere forståelse, så kommer det ikke til at have nogen effekter på os. Hvorfor du ser Allah subhanahu wa ta'ala, når han snakker omkring kampen imellem kuffar, de som fornægter troen, og muslimer, hvad er det, han siger? ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. Han siger, det er ikke på grund af tro, det er forståelse, det vender tilbage til. Med andre ord, der er ikke nogen forskel på du og jeg, for eksempel. Hvis vi ikke engang kan forklare, eller formidle, eller overbevise os selv omkring, hvorfor det er, vi rent faktisk udfører en bøn. Hvordan den her bøn burde have en effekt på os. Når jeg faster, for eksempel, hvordan fasten gør, at jeg kommer tættere på Gud, at jeg opnår noget, der kaldes for taqwa, hvilket er mere end bare at skulle afholde sig for synder. Hvis jeg spørger en muslim, hvorfor er det, du gør de her ting, og han siger, at det er for at føle medfølelse med de fattige, for eksempel, som står ingen steder i vores tekster, så forstår du, at han har en overfladisk forståelse. Okay, hvordan skal den her person få noget ud af fasten til 8? I 30 dage har han sultet sig selv. Hvad skulle han få ud af det? Absolut ingenting. Og det resultat er det. Jo, det kan være, at han taber sig lidt, hvis han så spiser ordentligt efter, at starter op til så hårdt. Men det er også det eneste, han får ud af det så. Allah subhanahu wa ta'ala, han vurderer dig på, hvor meget du rent faktisk har forståelse for det. Hvorfor det er Rasulullah, han advarer os imod to typer mennesker. Hvad er det, hvilke typer? Han siger, فَقَدْعَ ذَهْرِ رَجُلَانْ مِنَ الدُّنْيَا رَجُلٌ عَلِيمٌ لِسَانْ فَاسِقْ. En person, der er lært, men han er fasik, han er korrupt, den person. Den person, som vi ofte hænger ud. Lad os sige, så snart en med turban på hovedet, eller en kendt personlighed, han begår en fejl, han er den første, vi kalder ud. Vi hænger ham ud, vi snakker nedlærende om ham, bagtaler ham osv. Men den anden type mennesker, det andet type menneske, som mange af os desværre selv er, ja, den her person er vi ikke lige så følsomme omkring, som vi er med den første nævnte. Hvorfor? Fordi han bliver ikke hængt ud på samme måde. Han bliver ikke snakket om på samme måde. Hvem er det? Rajulun jahilul qalb nasik. En person, der er jahil, han er uviden, men han er også muta'abbed. Det vil sige, når det kommer til religionen, han er dygtig tilbeder. Han udfører tilbedelseshandlinger. Han er måske en person, der står op til salatul lal. Han er måske en person, der kan Koranen uden ad for den sags skyld. Men når det kommer til hvad? Han er jahil i forhold til det. Ligesom de her mennesker, der beder for eksempel og leder bønnen i foran Kaaba'en. Præcis ligesom de her mennesker. De kan Koranen fra start til slut. Men når Donald Trump han bliver valgt, for eksempel, så roser de ham. Og når vores søskende i Gaza bliver dræbt, så tier de her mennesker. Og har du forstået noget af den Koran, du læser? Du kan fra start til slut. Hvis det her det er det politiske standpunkt, at du åbner døren for Israel, for terrorstaten Israel, og på samme tid priser en skør person, en person, der er en alkoholiker som Donald Trump, har du så forstået noget af den hellige Koran? Ingenting! Det er de her to typer, som Amir al-Mu'minin al-Islam og Rasulullah, begge to har berettet den her beretning. De siger, at de her to individer, de her to typer og kategorier af mennesker, de kommer til at knække vores ryg.
kommer til at brække vores ryg. Prøv at lægge mærke til, hvad de bruger af begreber her. Hvem? En alim, som er fasik, og en person, som er jahil, men han handler meget. Men han gør det baseret på uvidenhed. Hvor mange problemer har vi i selv i vores eget samfund, når det kommer til mennesker, der måske ikke har den dybeste forståelse for islam, men fordi de handler meget, og ikke stiller spørgsmålstegn ved deres egne handlinger, hvad gør de så? Så ødelægger det mere, end de rent faktisk gavner. Så når det kommer ud og skal fremme islam for eksempel, og formidle islam til samfundet, så dummer de sig. Har du set, hvor mange nu om dagen af de her højrefløjsaktivister, der nu gør grin med muslimer rundt omkring, de deler studier, der viser, at muslimer de tager på den hellige måned af ramadan. Så siger de, her, værsgo. Var fasen ikke, at I skulle have medfølelse med de fattige? Her, I alle sammen tager på den hellige måned af ramadan. Hvorfor? Fordi I overspiser. Både ved iftar og til suhur. Både ved iftar og til suhur. Og hvem er det, der har givet dem den her forståelse for fasten? Er det andre end os selv? Hvorfor? Fordi den står ikke i vores tekster. Så Jens eller Per for eksempel fra Nordjylland er ikke selv gået ind i Koranen og beretninger for at finde, hvad formålet med fasten er. Nej, han har hørt det fra muslimer. Og fordi de har formidlet islam på så overfladisk en måde, nu bruger han det imod muslimer selv. Så siger han her, værsgo. Gør grin med en måned, så hellig en måned. Den bedste måned af alle måneder. Hvorfor? Er det hans egen uvidenhed? Nej, det er den uvidenhed, muslimerne har sat ham i. Fordi de selv er uvidende i forhold til deres religion. Når det kommer til vores din, kære søskende, så er der én ting, vi skal være opmærksom på. Alle vores tilbedelsesritualer, vores 30-dages fasen, vores bønner, vores koranrecitation i den her hellige måned, den skal have en effekt på os. Hvis den ikke har den ønskede effekt, så kan du med 100% sige, at du er kommet længere væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Hvorfor? Fordi menneskets nafs, vend tilbage til vores diskussion omkring jihadul nafs. Menneskets nafs er så snigeren. Menneskets nafs er så snu. At når du udfører mange handlinger til at starte med, så siger menneskets nafs til dig, lad være med at gøre det. Men når du så endelig gør det, så siger du, ah, mashallah, kan du se, hvor dygtig du er. Så roser den dig til skyerne, så du rent faktisk tror, at det er fra dig selv. Og så har den ene handling ikke den ønskede effekt. Så når det er for eksempel, du skal til at gå i sujud, til at starte med, siger du, lad være med at gøre det, lad være med at gøre det, lad være med at bede din bøn. Når du så endelig begynder at bede din bøn, så siger du, prøv at se, hvor dygtig du er. Prøv at rejse dit hoved, og så kig over til højre. Der sidder nogle mennesker, der ikke har bedt deres bønner. Men det har du. Så fylder den dig til randen, så du selv bliver arrogant og indbilsk. Menneskets nafs er rigtig, rigtig snu og strategisk. Hvis du derfor vil gerne vil vide om din 30-dages fasten, om din bønner, koranrecitation, og alle de anbefalede handlinger, du udfører den her måned, den har en effekt på dig. Ved du, hvad det er? Lyt til, hvad Amir al-Mu'minin alayhi salam, han siger. Han siger, at den nafs kan bedrage. Du skal ydmyge dig selv igennem lydighed af Allah subhanahu wa ta'ala. Med andre ord, at du rent faktisk opnår ydmyghed, når det kommer til din sjæl. Og når jeg siger ydmyghed, så er det den eneste egenskab, mennesket kan bære på, som er positiv, når det kommer til Allah, men negativ, når det kommer til andre mennesker. Du har ikke ret til at ydmyge dig selv over for andre mennesker. Gør dig selv til grin for andre mennesker. Men når det kommer til Allah subhanahu wa ta'ala, så skal du ydmyge dig selv. Når det kommer til Allah subhanahu wa ta'ala, det er forudsætningen for, at du rent faktisk kan søge tilnærmelse til Gud, at du ydmyger dig selv over for din skaber. Så hvis du har været lydig, og vi kan starte allerede i dag, find ud af, okay, fint nok. Indtil videre, der har jeg reciteret, hvor mange sider af den hellige Koran. Har det gjort, at jeg begynder at fokusere mere på, jeg tager forbehold for, hvad Gud han synes i forhold til min livsstil, hvor måden jeg lever på? Jeg går op i, hvad der rent faktisk er halal og haram. Det betyder noget for mig. Eller sultestrækker jeg i 30 dage, og så fejrer jeg en med noget, som er haram. Og så fløjtene er ligeglade, så Gud bliver sat på hylden igen. Det samme gør hans bog. Det er målestokken. Dhalil nafsaka bidra'a. At du rent faktisk føler dig ydmyg over for din herre, over for din skaber. Og det er både din fasten, der skal være på den her måde, det er din tilbedelseshandlinger, der skal være på den her måde. Og det er alle andre handlinger også. Koranrecitation. Du kontemplerer over Guds tegn for hvad? Wajilat qulubuhum. At deres hjerter bliver frygtfulde. De finder den her Guds frygtighed via recitation af Guds tegn. Så alle vores handlinger skal føre til det her. Jihad og nafs skal føre til det samme. Du lærer at administrere dine lyster og begær som et menneske, udelukkende for, at du kan ydmyge dig over for din skaber, så du kan have kontrol over dig selv. Så det er dig, der tager styringen, når det kommer til, hvem du skal være ydmyg over for. Fordi hvis du ikke er ydmyg over for din skaber, så ender du med at være ydmyg over for andre. Yani, du ender med at ydmyge dig selv foran andre. Så bliver du som en person, grundet 2-3 håndører, lidt penge for eksempel, for at tjene noget, så opfører de sig som en slave over for andre mennesker.
Så går de med udstrækt arm. Det kan godt være, at du ikke går med udstrækt arm, men din mentalitet bliver på den her måde. Så går man og fedter for andre mennesker. Hvorfor? Fordi han har en status, ikke? Går man af den her provokerende lus, der konstant er omkring andre mennesker, grundet deres status, grundet deres, du ved, det kan være deres penge, det kan være alt muligt, det kan være mange forskellige ting. Men det er alt sammen en konsekvens af, at man ikke ydmyger sin nafs over for Allah subhanahu wa ta'ala, så lader han overlade ham der til andre mennesker. Og det er resultatet af det. Det er kun via adlydelse og overgivelse til Allah subhanahu wa ta'ala, at man rent faktisk opnår den her ydmyghed over for skaber, så man ikke ender med at ydmyge sig selv over for andre mennesker og Guds skabninger. Så hvordan kan vi gøre det? Først og fremmest alle de handlinger, vi udfører, sørg for, i stedet for at kigge på, om vi har udført den korrekt eller ej, så fokuser mere på accepten af handlingen. Med andre ord, fortæl dig selv, det kan godt være, at jeg har udført en masse handlinger, ja, men jeg ved ikke, om de er accepteret. Som minimum still, have bare en smule tvivl omkring de handlinger, som du har udført. Jamen, Sheikhna, ifølge min lært, så har han sagt, at man skal faste sin fasten på den her måde. Ja, ja, fint nok, men har du hørt omkring betingelserne for, at din fasten rent faktisk bliver accepteret? Har det noget med korrektheden af en handling at gøre? Nej. Du kan udføre din bøn i punkt og prikke, i punkt og prikke, i overensstemmelse med den manager taklid, som du udfører, ja? Men hvis du ikke overholder de andre betingelser for, at dine handlinger bliver accepteret, så bliver din bøn heller ikke accepteret. Og der er betingelser for, at ens handlinger bliver accepteret. Hvorfor det var, at Amir al-Mu'minin i min beretning, så siger han, kunu biqabul al-amal ashaddu ihtimaman bil-amal. Vær mere opsatte på selve accepten af din handlinger frem for handlingen i sig selv. Din handling kan godt være korrekt udført, præcis på den måde, som din lærer gerne vil have, at du skulle udføre den. Men det betyder ikke nødvendigvis, at den er accepteret. En person, der konstant er bekymret for, om hans handlinger bliver accepteret eller ej, han finder den her ydmyghed. Han bliver ikke indbilsk. Fordi hvis man går konstant og tror, at alle de handlinger, jeg har udført, alle de bønder, jeg har bedt, de har været fuldstændig korrekte, og ikke nok med det, de er også accepteret, inshallah. Ved du, hvad der så kommer til at ske? Så kommer du til at blive en person, der lige pludselig lader det stige dig til hovedet som et menneske, at du har udført mange handlinger. Og så kigger du på andre og siger, okay, han færdiggjorde ikke Koranen, det gjorde jeg. Og inshallah, det er også accepteret. Bare stille spørgsmålstegn, så en smule tvivl omkring accepten af dine handlinger. Det er det første, du skal gøre. Så tvivl. Hvorfor? Fordi du er kommet for at blive ydmyget og ydmyge dig selv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Og det kan du ikke, hvis du konstant tror, jamen nej, 100% de er accepteret. Hvad for noget 100% de er accepteret? Selv Amir al-Mu'minin alayhi salam, han blev spurgt på et tidspunkt, er det ikke nok, at du konstant giver ud af din rigdom til de fattige? Så siger han, vender han sig om til sin ledsager, så siger han, hvis jeg vidste, at de accepterede bare én eneste handling, én eneste handling, og Allah han accepterede én af mine handlinger, så har jeg stoppet med at give ud af min rigdom. Amir al-Mu'minin alayhi salam. Han siger, jeg er i tvivl omkring, hvorvidt mine handlinger bliver accepteret. Og så skulle vi som følgere af Ali ibn Abi Talib alayhi påstå, at vores handlinger bliver accepteret. Enten er man naiv, eller så er man arrogant. Er man naiv, så vender det tilbage til uvidenhed, som vi nævnte at skulle starte med. Er man arrogant, så er skaden sket. Og så skal man arbejde på sin arrogance. Men man burde vide til at starte med, stille spørgsmålstegn ved dine egne handlinger. Selv hvis det er de korrekte udført. Og når jeg siger korrekt udfører, jeg mener ikke, du skal blive kathir og shak. Og så læs færdig, har for eksempel 20 gange i din bøn. Det er ikke det, jeg mener. Nej, færdiggør din bøn. Men når du kommer til accepten af dine handlinger, så gå på knæ, og så spørg Allah subhanahu wa ta'ala ydmygt omkring, at han skal acceptere dine handlinger. Vær mere opsat på i den hellige måned at lave dua for, at dine handlinger bliver accepteret. Frem for konstant at fokusere på, jamen jeg har udført mine handlinger. Jeg udfører noget koranrecitation, og så smutter jeg nej. Enhver tilbedelseshandling, som du udfører, efterfølgende laver en dua for, at Allah han skal acceptere det. Sådan finder du ydmyghed til at skulle starte med. Inna Allaha alima anna dhanb khairun lil mu'min min al-ujb. Walau la dhalik ma ubtiliya bi mu'min bi dhanbin abadan. Prøv at lægge mærke til det. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, for mig er det vigtigere, at du undskylder og er ydmyg over for mig, end at du begår en synd. Og synder, det er en dum ting. Det er derfor, han har gjort det haram. Sat en straf for det. For du ser realiteten af dine handlinger. Men han siger, vil du være der bedre for Allah subhanahu wa ta'ala? Eller, det er, at du rent faktisk begår en synd, frem for at du bliver arrogant i forhold til de handlinger, som du har udført, og som nu har gjort dig indbilske. Med andre ord, Allah vil hellere se dig begå en synd, søge tilgivelse og ydmyge dig selv over for skaberen, end at du afholder dig fra synder, og du bliver arrogant grundet det. Han siger, hvis det var, at Allah subhanahu wa ta'ala ikke vidste,
at indbilskhed er så svær en sygdom at skulle komme af med, så har han ikke sørget for at sætte sin troende på prøve i forhold til synder. Hvorfor? Fordi så begår de synder, de knækker sig selv og søger tilgivelse hos Allah subhanahu wa ta'ala. Han siger, det er mere elskværdigt end en person, der afholder sig fuldstændig og bliver arrogant grundet, at han afholder sig. Med andre ord, hvad er det, der er vigtigt her? Korrektheden af en handling, eller at du ydmyger dig selv, at den gør dig ydmyg overfor Allah subhanahu wa ta'ala. At den gør dig ydmyg overfor Allah. Hvorfor en synd i det her? Jeg siger ikke, du skal gå ind og synde for efterfølgende tilgivelse nu. Ja, hvis du kan afholde dig rigtig godt, og stadig være ydmyg overfor din skaber. Men forstå vigtigheden af det. At der er en grund til, at Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner, at det, at man ydmyger sig selv, er vigtigere end en person, der hvad? Afholder sig for syndere, og så bliver indbilsk. Det er endnu vigtigere. Så det, vi kan starte med, det er allerede fra nu af. Vi kan starte med at evaluere os selv. Se på, for dag føler jeg mere afhængig af Gud. Er der flere aspekter af mit liv, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han bliver involveret, hvor jeg rent faktisk ser ting i forlængelse af det, som Gud han vil have fra mig? Tænker jeg over, hvad Gud han har sagt? Begynder jeg at spise og handle i overensstemmelse med det, som profeten han er kommet med, for eksempel? Så nogle her små ting. Se på, er jeg begyndt at implementere det? Er jeg begyndt at give det en vigtighed? Nej, eller er jeg ligeglad? Det gør ikke en forskel, hverken før eller efter. Og du skulle forestille at ændre sig, du skulle forestille at blive ydmyg i den her måned via de her handlinger. Det er det ene. Nummer to. Så det første, det er, vær mere opsat på accepten af dine handlinger, frem for korrektheden af dine handlinger. Nummer to, og som også er utrolig vigtigt, kære søskende, som jeg også kommer til at afslutte med. Alle de tilbedelseshandlinger, som du har udført indtil nu, søg tilgivelse for. Lad os søge tilgivelse for dine synder. Søg tilgivelse for alle de gode handlinger, som du har udført. Ja, men hvor din nafs har haft noget at skulle sige i forhold til de handlinger. Med andre ord, du har kun udført det, fordi du rent faktisk følte for at udføre det. Jeg føler for at bede min bøn, derfor så gjorde jeg det. Hvad har du så gjort? Du har tilskrevet Allah subhanahu wa ta'ala en partner. Og Allah subhanahu wa ta'ala i en beretning, hvad er det, han siger? Han siger, ana khayru sharik. Jeg er den bedste partner, når du kommer til belønning. Så siger han, for man amila li wa li ghayri, fa huwa li man amila ghayri. Hvis en person, han handler både for mig og grundet andre formål, med andre grundet hans egen nafs, eller fordi andre mennesker, de skulle bruge ham, hvad det nu måtte være, så er det som om, han udelukkende har udført handling for en anden person, og ikke for mig. Med andre ord, i samme øjeblik er din intention bare en smule forurenet, så er det som en handling, der slet ikke var for Allah subhanahu wa ta'ala til at skulle starte med. Så er det som en handling, der ikke var for Allah subhanahu wa ta'ala til at skulle starte med. Så hvad skal vi gøre nu? Vi skal søge tilgivelse for alle de tilbedelser, alle de bønder, vi har bedt, alle de dage, vi har fastet, alle de sider, vi har læst fra den hellige Koran, udelukkende fordi vi følte for det, og ikke fordi vi så det som et ansvar. Og ikke fordi vi gjorde det for at ydmyge os selv over for vores Herre, for at komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala. Så vores dua i vores bøn burde være, Allah, alle de bønner, jeg har udført, det var ikke bønner. De var mangelfulde. Tilgiv mig for alle de, den tid, jeg har spildt. Alle de koranrecitationer, alle de vers fra den hellige koran, som jeg har reciteret, det var ikke rigtig recitation. Fordi recitation burde skabe gudfrygt i dit hjerte. Det ændrede mig ikke. De her vers, jeg reciterede, har ikke ændret mig det mindste. Tilgiv mig for den tid, jeg spildte på at skulle gøre det. Al den fasen, alle de dage, hvor jeg holdt mig sulten for eksempel. Tilgiv mig for det også. For ikke at snakke omkring synder og alt muligt andet. Det er kun de her to ting. Så kære søster, hvis vi ønsker at få noget ud af den hellige måned af Ramadan, se på, om du ydmyger dig selv over for din Herre. Se på, om du ydmyger dig selv over for din Herre. Om Allah subhanahu wa ta'ala er vigtigere for dig end senere hen. Og der er nogen, der siger, jamen hvad for noget med at ydmyge sig selv? Har I hørt om Layli og Majnun, den her historie? Der er en person ved navn Nedami. Der er en person ved navn Nedami. Han har skrevet den historie, der kaldes. Det er en person ved navn Days og en kvinde, der hedder Layli. Ja? Nedami, han er en forfatter, der mistede sin kone. Hans kone, det er en ægte historie. Han mistede sin kone. I sorgen over, at han mistede sin kone, så fandt han Allah subhanahu wa ta'ala og kærligheden til Allah. Yani, han udnyttede det, den sorg, han fik, ved at han mistede sin kone til at søge tættere på sin skaber. Han skrev en bog. Han skrev en bog om Layli og Majnun. Layli og Majnun er historien omkring Qais og Layli. Qais, han bliver forelsket, så forelsket i Layli, at de kalder ham Majnun. Så Qais og Majnun, det er den samme person. Så hvad sker der? Majnun på et tidspunkt, han står i kø, grundet hele landsbyen står i kø. Så står han i kø, og han står med sin lærpotte, fordi de står og får hældt nogle ting op. Og det er lige inden efter, ligesom nu. Lige inden efter. Og hvem er det, der hælder op? Det er selvfølgelig Layli.
Og den eneste grund til, at Majnun han står i køen, er for, at han ser Leili. Så hvad sker der? En efter en, de får fyldt deres lærepotter op med det til iftar og så videre med suppe til iftar. Hvad sker der? Så snart det bliver Majnuns tur, så ser Leili, at det er Majnun, der står der, og hun er blevet træt af, at han følger efter ham. Så hun tager hans lærepotte, og så smadrer hun den i foran hele landsbyen. Alle fra landsbyen, de begynder at grine af Majnun. De begynder at grine af ham og håne ham og gøre grin med ham. Så ser de, Majnun, han har et smil på læben. Majnun, han har et smil på læben. Så ser de, du er virkelig Majnun. Haqiqatan, du er Majnun som person. Hvad er det for noget? Hun er lige ydmyget dig foran hele landsbyen, og så smiler du. Så siger han, jeg er kommet for at blive ydmyget af den, jeg elsker. Han siger, det er det, kærlighed handler om. Det er, at man ydmyger sig over for den, man elsker. Det er derfor, jeg stod i kø. Jeg vidste godt, hun ville smadre min lærepotte. Og det var grund til, at jeg stod i kø til at skulle starte mig. Nedami, han forklarer den her historie ikke som en kærlighedshistorie mellem to personer. Han forklarer det i forhold til sin kærlighed til Allah. Han bruger Leili som synonym for et andet for at forklare, at når det kommer til Allah subhanahu wa ta'ala og din kærlighed til Gud, så hvis du oprigtigt vil finde ud af, om du elsker Gud, så se om du på, om du ydmyger dig selv over for din Herre. Det er den eneste, og et hvert menneske kan evaluere sig selv på den her måde. Så når de 30 dage af Ramadan er slut, du kan evaluere dig selv på den her måde. Det måde, du kan evaluere dig selv. Er blevet mere ydmyg? Føler jeg mere afhængig af Allah subhanahu wa ta'ala? Giver en større vigtighed til Guds befalinger i forhold til min hverdag? Alle de her ting. Stil dig selv de her simple spørgsmål. Og når du har svaret på dem, så ved du også, om fasen rent faktisk har bidraget dem. Om den har gavnet dig, eller om du er kommet længere væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Til trods for, at du har udført mange handlinger. Fordi så har du både spildt din tid, og ikke nok med det, så skulle du også med sikkerhed vide, at din nafs har taget alle de handlinger, som du har udført, og brugt dem til sin egne formål. Og det er i sig selv farligt. Som jeg nævnte, nafs er snu, nafs er strategisk. Men Allah subhanahu wa ta'ala giver os tawfiq, inshallah, til at opnå taqwa i den hellige måned. Til at ydmyge os selv over for vores skaber, over for vores herre, inshallah ta'ala, så vi efter den hellige måned af Ramadan, rent faktisk at komme tættere på Allah, i stedet for bare at have sultet os selv i 30 dage, uden nogen effekt. Og vigtigst af alt, med Allah subhanahu wa ta'ala accepterer vores fasten. Og må vi have fået tawfiq, inshallah, til konstant og hver eneste aften, spørge Allah om tilladelse til at skulle acceptere vores fasten, acceptere vores bønner, acceptere vores koranrecitation. Fordi accepten af vores handlinger er vigtigere end korrektheden af vores handlinger. Shaitan han udfører sin 6.000 års tilbedelse i overensstemmelse med alle de lærte, du kan finde i dag. Fuldstændig korrekt. Han var marja taqlid i sig selv. Men han vil ende stadig med at blive forvist. Fordi accepten er anderledes for korrektheden. Inshallah, vi forstår det. Sådan var der Muhammad, wa ali Muhammad.